Jeg vil nu vise, at man med Altos Atex 5 Extreme Clean støvsuger kan fjerne selv meget fint støv. På trods af det fine cementstøv fortsætter den støjsvage maskine ubesværet med høj sugeevne. Filteret renses automatisk hvert 30 sekund med Extreme Clean filterrensningssystem. Støvsugeren stopper først, når opgaven er løst, eller dens beholder er fuld. Altos Atex Extreme Clean er markedets absolut bedste støvsuger.